Så har vi Frederik her. Og så lige om lidt bliver han sendt afsted på hans andet adrenalin-kick-ting. Jeg er stadigvæk lidt imponeret. Jeg får adrenalin i kroppen bare af at kigge på det, fordi vi er ret højt op. Okay, I'm ready now. Take it easy now. Let go and see. I just want you to see. Let go. See. All right. So you mustn't stress your arms by holding tight. Okay. Right. Så. Are you ready? Right. 5, 4, 3, 2, 1. Zip. Woohoo! And then you go off. Og Frederik har bare haft en mega lang flyvetur, og nu er han så på vej tilbage. Og så sender de så en mand afsted også. Jeg ved ikke helt hvorfor, men jeg tror nok det er noget med, at de skal mødes nede på midten. Så er Frederik i hvert fald nede på midten. Henover og hænger bare. Ja, nu hænger Frederik der bare, kan man se. Og Frederik er på vej op igen. Nu kan jeg faktisk ikke rigtig få. Jo, Frederik han kører og trimmer lidt. Det er rimelig vildt. Er det bare sådan en gynge, hvor han hænger hen over vandet og nyder udsigten. Man kan se ham der. Nu i midten af billedet. Nu lidt i midten af billedet, men i den nordlige del i midten af billedet. Og helikopter flyver op over os, fordi de viser turister rundt.